En kvinde fra Aarhus drømmer om at starte sin egen virksomhed, men hendes mangel på selvværd er et problem. Vi fulgte hende, da hun forsøgte at forbedre sit selvværd hos en hypnotisør. Hele vejen tilbage til den allerførste begivenhed, hvor det lave selvværd opstod. Hele vejen tilbage på en hver der nu, og fortæl mig det første, der falder dig ind, er det nat eller dag? Dag. Beate Thomsen har første dag som selvstændig grafisk designer. Jeg er jo lidt større, jo, men jeg er jo bare mig selv. Hun har valgt at placere sin virksomhed sammen med andre selvstændige i et nystartet netværk på Søren Nymarksvej i Aarhus. Jamen, jeg vil indrette mit kontor. Men Beate har et problem, når hun skal arbejde sammen med andre. Men jeg kan godt det hele en dag, og den anden dag kan jeg så ingenting. En veninde har derfor anbefalet hende at søge hjælp. Jamen, jeg skal ud til hypnose i dag. Og for at tale lidt om min selvtillid og mit selvværd. Hvordan jeg kan forbedre det for at virkelig få eksekuteret med min virksomhed. Beate har før prøvet almindelig terapi, men det er første gang, hun skal hypnotiseres. Jeg er spændt. Jeg ser også lige det her. Det er rigtig godt. Sådan når du dine mål. Hej. Velkommen til. Nu er Beate. Jeppe Schütz er autoriseret hypnotisør. Således at også dit sind træder ind i den tilstand af afslappethed, ro og velvære. Hypnos er det græske ord for søvnens gud, men det er egentlig misvisende, for Beate er faktisk ved en slags bevidsthed under seancen. Hun er i trance. Jeg er fortvivlende. Der er for mange folk, og jeg kan ikke klare alle de folk. Hypnotisøren tager Beate tilbage til den gang, hun kun var et år. Det er åbenbart her, problemet bunder. Jeg føler mig meget lille i forhold til verden. Føler mig meget lille. Sammen ændrer de på de minder, der ligger i Beates hukommelse. For hvad er det, hun skal vide? Hvad er det, hun skal lære? Jamen, jeg elsker dig, og du skal nok klare det. Og du er ikke alene i verden. Og lige meget, hvor meget du tror, du er værd, så vil du altid være meget mere værd end det. Beate har været hypnotiseret i cirka 50 minutter. Således om kort øjeblik, når jeg siger 10, kan du lukke dine øjne op kun så hurtigt, at du vil være fuldstændig frisk, vågen og klar i hovedet, og klar til at kunne med og opleve dit nye liv med mere selvværd, med mere selvtillid og med mere energi, fordi du ved, at alting i virkeligheden er en leg. Hele vejen tilbage nu på 10. Hvor du har det godt nu, Anna? Ja. Hypnotisøren Jeppe har før givet andre patienter mere selvværd gennem sin behandling. Det via det, den her metode kan, at der kan ske så meget med ens krop også. Altså, jeg følte på et tidspunkt, hvor jeg svævede jo. Meget mærkeligt. Men hun har højst sandsynligt tænkt nogle flere af de her tanker her, som hun fandt frem til. Det med at føle mere rum. Altså hun vil vide, at hun er mere værd. Beate har fået løftet nogle lag i sin bevidsthed, som før var i vejen for hendes drømme og meget firma. Jeg blev afklaret på nogle områder, og så kan jeg putte det i en skuff, og så kan jeg gå videre med det, jeg gerne vil. Ja, så skal vi til noget helt andet. En af verden